Året 2020 er officielt kommet til sin vejs ende, og rigtig mange vil nok sige, thank God, og jeg er en af dem, så ja, det har været et hårdt år, og specielt også som Chelsea-fan har vi også haft nogle op- og nedture. En nedturende vil nogen måske mene var, at vi annoncerede den her trøje her. I'm sorry to say, jeg er sindssygt vild med den, så ja, I'm sorry, jeg skulle simpelthen have den. Men ja, jeg tænkte bare lige for at lave et eller andet sådan end of the year list. Jeg har faktisk også andre idéer planlagt med, man kan gøre andre ting, sådan, hvor man kigger tilbage på 2020 på en eller anden mærkelig måde, og får noget fodbold indblandet i hvert fald. Det er det, jeg tænker mig at gøre i dag, først og fremmest, hvor vi skal tage et kig på Chelsea's hold. Som I kan se her, så har vi altså en god gammeldags tier list. Det er selvfølgelig bare det nemmeste content at lave, så ja, men også fordi det er meget sjovt to be fair. Jeg kan godt lide at lave det i hvert fald, så jeg håber også, I nyder det ud og se med. Så som I kan se her, det her det er altså en, hvad kan man sige, sådan en end, eller sådan halvvejs igennem sæsonen liste, eller hvad man kan sige, og så selvfølgelig også end of the year. Så det her, der kommer til at handle om hængeligt her, det er bare, at jeg går ind og kigger på vores trup egentlig, hver spiller, og siger, okay, hvordan har de gjort det i den her sæson indtil videre? Og det, husk, det er kun den her sæson, så vi tager ikke noget med fra sidste sæson af. Kun efter vi startede op igen her i den nye sæson, kigger vi altså på spillerne. Som I kan se, vi har dem alle sammen hernede. Der er også nogle andre spillere her, men det er fordi, den her tierlist, jeg har fundet, vil også gerne have, at man kan rate, hvilke spillere man gerne vil have. Kaldt tilbage fra lån, for eksempel her, eller hvilke spiller man gerne vil have, man henter, for eksempel som Haaland her, hvor det sådan, at det har jeg ikke tænkt mig at kigge på, det er en helt anden snak, det kunne måske være sjovt at lave en video med det også faktisk, men jeg kommer kun til at fokusere på de her spillere, vi har her, altså de spillere, der er i truppen, og der skulle gerne være alle spillere, hvis der er en, der misser, I'm sorry, jeg ved i hvert fald, at Tim Abraham ikke er med, hvilket er virkelig, virkelig åndssvagt lavet, men i hvert fald resten af spillerne burde være med. Så ja, lad os bare hoppe straight ind i det, vi kan se, vi har kategorierne her. Den øverste, det er stjerne, ingen tvivl, det er den allerbedste, toppen af poppen, let's go. Vi har også vigtige spillere, så igen også en spiller, vi siger, okay, vi kunne nok ikke have undværet ham i hvert fald, tværtimod, han har faktisk været virkelig, ja, sjov nok, vigtig for os. Så har vi den midterste her godkendt, hvor det er sådan lidt, okay, ikke fordi det har været noget prængende, men det har ikke været dårligt, vel. Det har det her nede til gengæld været med, det har været sådan lidt, I ved, skuffende. Ikke godt nok i hvert fald. Lidt heller lidt over til den dårlige side. Så er vi forfærdelige. Altså det er bare, prøv at høre, altså der har du, der er no excuse. Du har været fucking elendig. Du skal tage dig sammen. Du skal stramme op. Og her har vi så til dem, hvor jeg ikke engang siger, at de skal stramme op. Jeg vil faktisk bare sige, ja, yeah, he has to go blood. Han skal væk. Han skal langt, langt væk fra klubben. Men jeg har også hoppet straight ind i det, og den første vi har her, det er altså Marcus Alonso, og jeg tænker, det er den oplagte at smide ind her. He has to go blood, hvilket jeg hader at gøre, fordi jeg kan sgu godt lide Marcus Alonso. Jeg synes faktisk, at han er en af de spillere, der får alt for meget hate. Jeg plejede at forsvare Marcus Alonso tit, også fordi han bare var så vigtig for os i vores sæson 16-17, hvor vi vandt Premier League, altså den mand, han var on fire den sæson. Så jeg synes, han får alt for meget disrespect fra Chelsea fans fuldstændig. Men jeg vil så også sige, at der er en grund til, at vi ikke bruger ham. Det er simpelthen, fordi han fungerer ikke, når vi spiller med en 4-backskæde, hvilket er det, Lampard tydeligvis foretrækker at gøre. Han fungerer ikke derfor. He has to go blood. Og det er ikke ment på en negativ måde, det er simpelthen bare for hans egen skyld, altså hans egen karrieres skyld. Han spilder sin tid på bænken her. Hopper videre til Andreas Christensen her, hvor det er svært at sige til ham, fordi han har ikke rigtig spillet så meget for os. Han har spillet få kampe, men når han har gjort det, så... To be honest, det har ikke engang været voldsomt, synes jeg. Han spillede mod Aston Villa sidste runde, hvor det var, at ja, han lå simpelthen ned og var skadet, og det var så det, der gjorde, at Aston Villa kunne op og score et mål, så det var virkelig fantastisk. Det er selvfølgelig bare uheldigt, det er, hvad det er. Altså, man kan ikke smide ned i forfærdeligt, for han har ikke vist nok til det. Jeg vil bare sige med, fordi altså, det er sådan lidt, okay, hvor skal man ellers lægge ham? You know. Så vi lægger ham der. Så har vi Mason Mount her, og det er altså en spiller, hvor nogen måske mener, jeg overvurderer ham. Det vil jeg ikke selv mene. Han skal herop. Vigtig spiller, Mason Mount. Altså, han er folk, der ikke rater Mason Mount. Specielt Chelsea-fans, der ikke rater Mason Mount. Support en anden klub, eller et eller andet. Altså, Mason Mount, han er vanvittig. Han er kæmpe talent. Han arbejder så hårdt for holdet. Han ved det. Han er Chelsea, altså through and through, 100%. Og selvom det ikke altid fungerer for ham, så er han nok en af vores mest kreative spillere på den midtbane der. I hvert fald den, der forsøger på mest, og det har jeg kæmpe respekt for. Så skal vi ned til en Kovacic, hvor den er svær at lægge den her, men jeg vil nok næsten lægge ham ned i en med. Fordi Kovacic var vores player of the year sidste sæson, og han var virkelig, virkelig god. Og Kovacic er også en spiller, når han er... Jeg ved ikke, om man kan sige spillehumør, men bare sådan, han er en spiller, der bare, når han kommer ind, specielt, og det er faktisk sjovt, fordi når vi skifter ham ind i en kamp, Kovacic, så er han vanvittig, fordi
Han har bare så meget energi, så meget pace, og han er vanvittig, når han dribler med bolden. Altså, folk kan ikke få bolden fra ham. Han er en spiller, der skal ikke starte ind, han skal komme ind efter en teams tid, og enten køre den hjem, eller se, om vi kan vinde kampen på at smide ham ind, fordi han kommer med så meget energi. Dog vil jeg smide ham ned i en med, fordi det har ikke været godt nok den her sæson. Jeg synes, når det er han nemlig lov til at starte kampe, så ser han bare ikke. Han ser ikke farlig ud, desværre. Derfor rører han ned i en med. Så har vi jo Olivier Giroud, hvor jeg har næsten, det er næsten før, jeg har smidt ham op i en stjerne. Og det tror jeg simpelthen også, jeg gør. Hvilket er lidt, det er måske lidt hårdt, vil nogen mene. Jeg vil måske jeg godt nok kommentere for at smide ham ned i en vigtig spiller. Men prøv at høre, Giroud, altså den mand, jeg har så meget respekt for ham. Han får intet spilletid. Så smider vi ham ind mod Sevilla. Scorer 4 kasser. Okay, vinder en startplads. Altså, og det er meget tydeligt at se, at hvis Frank Lampard absolut insisterer på, at han for some fucking reason vil spille Timo Werner ud på kanten, så skal Giroud være den, der starter inden foran i stedet for Tammy Abraham, fordi Giroud bare er farligere lige nu i hvert fald. Tammy Abraham, der skal mere til, for at han kan slå ham af i hvert fald. Giroud har været sindssygt vigtig for os og scoret en masse vigtige og gode mål. Selvfølgelig ikke mindst. En anden spiller, vi også med det samme kan smide op i stjerne, det er N'Golo Kanté. Han er simpelthen, han er definitionen af en stjerne, og det er også hver gang, jeg nævner N'Golo Kanté, så siger jeg, at han er nærmest nok vores eneste sådan truly verdensklasse spiller. Altså han er den, måske Thiago Silva også, men i hvert fald Kanté, han er den, der ligger sådan helt herop, øverste hylde, fuldstændig vanvittig spiller. Der er ikke grund til at gå med i dybden med ham, den tror jeg, I alle sammen kan være enige om. Så har vi Tomori, hvor han er svær at smide ind på, fordi han spiller basically for os, hvilket jeg synes er sindssygt. Hver gang Lampard han roterer ned i forsvaret, så er det AC og Rüdiger, der kommer ind. Ikke Tomori. Hvilket jeg ikke forstår. Derfor smider jeg ham herned i has to go blot. Og lad mig lige forklare den først, hvorfor. Ikke fordi han skal sælges, men fordi han skal lejes ud. Hvis Frank Lampard insisterer på, at det er AC og Rüdiger, der er tredje og fjerde valg, så få for guds skyld lejet Tomori ud, fordi han har brug for spilletid, for han er en god forsvarsspiller, han har talentet, men han får ikke en skid af det, ved at sidde på bænken for os. Han skal lejes ud, hvis han ikke kommer til at spille for os i hvert fald, så det er min mening til det. Vi har spillet Guetta, og det er svært at smide ham op i vigtige spillere, fordi, altså my man, han har jo næsten ikke spillet. Reece James har officielt smidt ham af, men jeg vil så også sige credit til Azpilicueta for at tage det, som han gør. Kæmpe chef, og en af mine absolut yndlings Chelsea-spillere for all time, Azpilicueta. Han er altså han er indbegrebet af det at være kaptajn. Ingen tvivl der. Derfor smider man ikke godkendt, fordi som sagt, han spiller ikke så tit, men når han gør, så giver han alt, og han er faktisk en virkelig, virkelig solid spiller. Han er en god backup at have i hvert fald, derfor rører han der ind. Så skal vi ind i en spiller her som Sumar, og jeg tror, det er svært, ikke godt, fordi han er også en spiller her, der ligger lidt mellem stjerne og vigtig spiller, fordi han er en spiller, der har virkelig altså forbedret sit spil, specielt i form af, at han nu spiller ved siden af Thiago Silva, så jeg kan godt forstå det. Jeg tror, der er sådan nøjes, man smider ham her i vigtig spiller, fordi jeg føler stadigvæk, der mangler en lille bitte smule. Han ligger på grænsen til at komme her, men vigtig spiller er fint, og ikke mindst også, fordi han scorer så mange mål, Sumar, og det var bare forfærdeligt at se os mod Aston Villa. Vi havde sådan 10 hjørnespark eller sådan noget, og vi havde hverken Thiago Silva eller Sumar inden foran til at ramme, så det var bare rigtig, rigtig trist. Men i hvert fald, Sumar, han kommer ind i vigtig spiller, og han kunne godt make a case for at komme her i hvert fald. Og det kunne ham her næste spiller, altså også Reece James, som jeg mener har været vores mest consistent spiller i den her sæson her. Han så ikke god mod Arsenal, det gjorde han ikke. Saka, han havde rimelig godt styr på ham. Jeg vil dog, det er ikke for at komme en dårlig undskyldning, men jeg vil sige, jeg forstår heller ikke beslutningen om at starte ham i en kamp, hvor han lige har været ude med en skade. Altså, skulle man ikke nok have taget chancen der og sagt, okay, lad os bare starte med at spille Quetta. Altså, så slemt ville det heller ikke have været. Jeg synes, Reece James, han fortjener nok også at ligge heroppe i en stjerne, og ved du hvad, det gør jeg. Jeg smider ham deroppe i en stjerne, Reece James, fordi som sagt, han har været vores mest consistent spiller. Han giver os så meget offensivt, og defensivt har han virkelig også arbejdet på sit spil. Hvilket vi lige kunne se mod Arsenal, men forhåbentlig får vi det at se igen, når han vender tilbage. Og så kommer jeg altså til det. Der er sikkert mange af jer, der sidder og kigger ned på spillerlisten og bare se, hvor der har man kommet hen. Kai Havertz, han er nok den første, der kommer til at ligge hernede. Det er endda ham, jeg har på ryggen af den her trøje her. Men prøv at høre, Kai Havertz, han har ikke levet op til nogen forventninger overhovedet. Han har været decideret forfærdelig. Og det har ikke været sådan en, hvor det er sådan, at man henter en stor spiller, og han sådan spiller okay, og man sådan lidt, okay, han gør det fint nok, men det var ikke det, jeg havde forventet. Nej, prøv at høre, Kai Havertz har været fuldstændig elendig. Hvis det var Mason Mount, der havde spillet ligesom Kai Havertz, så havde alle flået ham til plukfisk. Og jeg ved godt, man skal give Kai Havertz respekt. Han kommer til en ny liga som en ung spiller, dyreste
indkøb i Chelseas historie. Mener han slår Kepa, det burde han gøre. Og så kommer han ind, og også det, man har været ude med coronavirus. Jeg vil så også sige, altså, der er også begrænsninger for, hvor lang tid man kan give en spiller tid. Altså, hvor mange gange kan man blive med at bruge den undskyldning, at oh, han skal lige gerne give ham tid. Altså, nej, prøv at høre, han skal have tid, jeg giver ret. Han skal have sæsonen ud, før man kan sådan judge ham fuldstændig. Men so far, det har været elendigt. Altså, der er ikke nogen grund til at sidde og prøve at hype det op. Hans eneste gode moment var, da han scorede et hat-trick mod Barnsley. Come on. Så har vi den næste, Ben Chilwell. Prøv at høre, han skal straight her, vigtig spiller. Han har været et af vores bedste indkøb, vi har lavet. Hvis det lige før, jeg har lyst til at sige vores bedste indkøb, måske i hvert fald nok er det vores mest vigtigste i hvert fald. Han ligger i hvert fald deroppe. Nok en top 3 i hvert fald. Han har været sindssygt god for os. Også bare fordi, altså, den mand, han erstatter, det er Marcus Alonso. Og ikke mindst også Emerson, som bare er to spillere, der... De er ikke gode nok, okay? Lad os bare sige det sådan. Ben Chilwell er kommet ind og har gjort det virkelig, virkelig fantastisk. Også gode nogle vigtige mål for os. Lavet assist. Og ja, en kæmpe, kæmpe, kæmpe improvement på den venstre bak der. Ingen tvivl om det. Så har vi også Emerson her, som også... Ja, han kan komme herind, fordi han har spillet for os nogle få kampe. Og det har jeg ikke set prangende ud. Derfor lægger jeg ham ind med. Der er ikke nogen grund til at bruge så lang tid på ham, Emerson. I mean... Ja, yeah, han... Der er aldrig rigtig noget specielt over ham, når han spiller. Det er sådan lidt en spiller, hvor man tænker, okay, så længe han går igennem kampen uden at lave en fejl, så er jeg tilfreds. Og det gør han sjældent, derfor lægger han ned i med. Så skal vi have gang i en Pulisic her, hvor jeg vil sige, han ligger heroppe i godkendt, og grunden til, at han ikke ligger højere, det er simpelthen, fordi han har været meget ude med skade. Og det har simpelthen været hårdt for os, fordi vi har brug for netop spillere som Pulisic, der har noget kreativitet, der har... Altså, den mand, han er bare en, der har lyst til at udfordre konstant. Det er virkelig bare ren hazard vibes, hver gang man ser Christian Pulisic spille. Jeg synes helt klart, han fortjener at komme ind i en godkendt her. Mere er det heller ikke, men selvfølgelig, når han kommer i gang igen, så er jeg sikker på, at han nok skal komme herop og ligge. Også de gange, hvor vi har set ham, hvor han er kommet ind, der har han gjort det virkelig, virkelig, virkelig fornuftigt. Så har vi den næste, Callum Hudson-Odoi, hvor han er eddermame svær at ligge på den her liste her. Jeg vil dog lige komme op i en... den er svær. Jeg føler, han er en af dem, der er svær at placere, fordi med, det er for hårdt. Men jeg synes, godkendt, det er for meget. Men jeg tror, jeg lægger ham i en godkendt, fordi han er en spiller, der bare ikke får nok spilletid. Men når han gør... Han er okay. Han har potentialet, kalder man så dårligt, men jeg føler altid, hver gang jeg ser ham, at... Man føler, man forventer lidt mere af ham, ikke? Altså, når du kigger på andre unge spillere, du har Mason Greenwood i United, du har Bukayo Saka i Arsenal, du har Phil Foden i City. Det er sådan tre, det er basically tre offensive unge spillere fra andre top 6 klubber. Og så sammenligner du ham med dem, og så er det sådan, at de ligger måske herop, hvor han ligger hernede. Altså, der mangler lidt imellem. Det synes jeg helt ærligt, der gør. Men igen, altså, det er også svært at judge ham, fordi ja, han er en spiller, der... ikke får så meget spilletid, og når han gør, så bliver han sådan lidt kastet for løverne, synes jeg. Men jeg synes han fortjener at ligge i godkendt, trods alt, selvom det er, han er lidt svær at placere, sådan er det. Vi skal videre til en spiller dog, som er Hakim Ziyech, og han er også en spiller, der har været pladet af skader. Og det er lidt, ja, det er lidt sjovt, at vi siger sådan, det er alle vores offensive spillere, der bare er pladet af skader, og det er pisseirriterende, specielt Hakim Ziyech. Han skal herop og ligge vigtig spiller, og hvis han havde spillet, hvis han ikke var skadet, så tror jeg 100% han havde lagt herop. Altså, han er simpelthen en fornøjelse at se på, hver gang han har bolden. Altså, han ligger dem, sukker bolde, han sætter lige en mand, han gør lige et eller andet. Et eller andet, altså, hvor man bare, det er noget, vi mangler lige nu. Altså, vi mangler et eller andet offensivt, der kan give et eller andet, og det kan Hakim Ziyech simpelthen give. Derfor synes jeg helt klart, han fortjener at ligge herop i vigtig spiller, som sagt. Han er skadet meget, men når han spiller, så er han en kæmpe, kæmpe fornøjelse at se på. Derfor smider han altså der op. Så skal vi ned til en Jorginho, som er en nok... Jeg vil sige, han er faktisk overraskende nok en af mine yndlings-Chelsea-spillere, PT. Men han skal ned i med, fordi det er bare sådan lidt... Han er lidt smidt af, fordi vores normale midtbane hedder jo Mount Kanté. Og så enten Havertz eller selvfølgelig Kovacic, som også har erstattet ham. Men jeg vil dog sige... Jorginho, det har ikke set så prægnende ud, og det der frustrerer mig, når jeg ser Jorginho spille, det er lidt, at jeg føler, at han er en spiller, der kan mere, end han viser. Det er som om, at han kan godt ligge sukkerboldene. Vi har set ham gøre det for os før, men han gør det aldrig rigtigt. Det er sådan lidt, jeg ved ikke, om det er nogle taktikker, Lampard sætter, eller hvad det er, men helt klart, så fungerer Jorginho bare ikke rigtigt for os i det system, vi spiller, hvilket er lidt en skam. Jeg kan skyde lige Jorginho, som sagt, men derfor lægger jeg ham altså nede i med. Så skal vi til Kepa, og ja,
He has to go, blood. He has to go. For her. Kipa, I'm sorry to say, men altså, det var så tydeligt, det vi fik Mandy ind, at det er noget af en forbedring. Altså, den mand har allerede, han er vel basically top clean sheet mand i Premier League lige nu, hvilket er lidt syg at tænke på. Men ja, kæmpe skud til Mandy, ham kommer vi ind på senere. Kepa, ja, jeg har ondt af ham. Jeg, helt seriøst, jeg ønsker Kepa det bedste, og jeg synes, det er voldsomt at høre folk bare sådan sidde og svine ham konstant. Altså, prøv at høre her. Manden, han har tydeligvis potentiale. Han er tydeligvis en fornuftig keeper. Det viser han i Bilbao, og i første sæson for os var han også en, altså han var fin. Det var sådan en spiller, der tænkte, okay, ja, han skal nok blive god en dag. Men næste sæson valgte han så at blive fucking shit, og de kan man have spillet for os. Denne sæson har han også været virkelig shit. Så ja, yeah, I'm sorry, Kepa. Jeg ønsker ham det bedste, og det er også derfor, jeg siger, at han skal ned i He Has To Go Blood. Han er nødt til at komme til en anden klub og få sin karriere tilbage på rette spor. 100% længere end ikke. Så skal vi videre til en Antonio Rüdiger, som... Jeg vil, skal jeg helt ærligt gøre? Det er lige før, jeg har lyst til at lægge ham op i godkendt, men det er bare alene af den respekt, jeg har for, at han er smidt af holdet, men når han spiller, så går han ind og giver sit bedste alligevel. Altså, det er nok for mig til at sige, at så er han legende, altså hvis han kaster noget der. Og det gør han virkelig, men han skal ned i med, fordi igen, han er også bare en forsvarsspiller, der... Han er bare, altså, rotation. Han er ikke en fast del af 11-mandsholdet. Og derfor er det også bare svært at vurdere ham, fordi han spiller så få kampe, som han gør. Og når han gør, igen som sagt, så giver han sit alt. Det er derfor, at han sagtens ligger heroppe i godkendt. Men det er svært at lægge ham derop sammen med de her tre spillere, synes jeg personligt. Derfor nøjes jeg så med at lægge ham hernede i med. Så har vi Mendy, som var vores sidste transfer, vi lavede, inden at vinduet lukkede. Og han skal selvfølgelig bare heroppe i vigtige spillere. Altså, han har simpelthen været så vigtig for os, da han kom ind. Jeg synes ikke, han er heroppe i stjerne, fordi... Ja, han har været god for os, da han kom ind, og ja, han har lavet nogle sindssyge redninger for os, han har været virkelig vigtig. Altså, den der på Rashford, da vi spillede mod United på Old Trafford, hold nu kæft, det var vanvittigt lavet. Men jeg vil så sige, altså, han har sine tendenser til at være lidt usikker. Han gjorde det mod Lacazette, så senest i hvert fald i Arsenal-kampen, hvor han basically bare giver ham bolden. Ja, det, han har sine moments, men altså, lad os ikke komme her og fortælle, at han ikke har været en kæmpe improvement på Kepa, og nok også en af de største grunde til, at vi trods alt ikke har været helt forfærdelige den sæson, men det er simpelthen bare fordi, at han er bare en bedre keeper end Kepa lige nu. Så jeg er stor fan af Mendy i hvert fald, og jeg håber, at han kan fortsætte og lige tage sit niveau til næste skridt i hvert fald. Det er jeg sikker på, at han kan. Det næste her, næsten til at springe ham over, det er Anjouin. Mener jeg det er i hvert fald, altså han har næsten ikke spillet for os. Han kom ind og spillede mod Krasnodar, som gjorde det fint. Men altså, ja, jeg har ikke engang lyst til at lægge ham på, fordi hvorfor er han overhovedet her? Altså, vi har til gengæld den næste Willy Caballero her, som også bare er en spiller, hvor kan man også lægge ham på? Altså, jeg tror ikke engang, jeg har lyst til at lægge ham på igen, også bare fordi, hvordan kan du rate ham? Altså, han har næsten ikke spillet for os. Han har spillet meget få kampe. Han spillede mod West Brom, og der var han forfærdelig, men altså, det var hele holdet sådan set i den kamp, så whatever. Så har vi altså Thiago Silva, mine damer og herrer. En af mine absolut yndlingsspillere for all time. Jeg har nævnt det før, altså, jeg elsker Thiago Silva. Jeg har altid, for så mange år siden, været kæmpe stor fan af Thiago Silva, og det er også derfor, jeg fik ham på ryggen af min... Hvad hedder det, min nye Chelsea-trøje for den her sæson her. Thiago Silva, mine damer her, kæmpe chef. Og altså, den mand, han er i en alder, er det ikke lige noget, man har lige fyldt 36? Og han performer bare stadigvæk, altså han er så sindssyg, mand. Han giver sit alt, fantastisk forsvarsspiller, han læser spillet, og det er tydeligt, at det, han har givet os, det er bare noget, hvad kalder man maturity, noget modenhed nede i forsvaret. En spiller, der ved, hvad det kræver, der ved, hvad det drejer sig om. Fantastisk forsvarsspiller, og derfor ligger han altså også op i stjerne, fordi han har simpelthen nok været vores bedste transfer den her sæson, hvis jeg selv skulle sige det. Så har vi godt nok Timo Werner. Jeg vil lige vente med ham, og jeg vil sige Tammy Abraham, bare inden I spørger, fordi som sagt, han er ikke her på for some fucking reason. Tammy Abraham ville ligge her i godkendt, hvis jeg kunne, i hvert fald. Simpelthen bare fordi, som sagt, han er en spiller, der er frustrerende at se på nogle gange, fordi han er bare høj og ikke stærk, og han er lanky, han er bare sådan lidt... Det er lidt svært at se, sådan, hvad hans styrker egentlig er til med Abraham, udover bare sådan at være ja, en god afslutter, som enhver angriber burde være. Derfor vil jeg lægge ham her i godkendt, fordi som sagt, han har
spillet mange kampe for os denne sæson, og to be honest, han har scoret mange mål, og det må man give respekt, så derfor vil jeg lige have godkendt, hvis jeg selvfølgelig kunne, og jeg havde ham her på listen, fordi vigtige spillere måske lige er voldsomme nok at smide ham der op. Men vi har så til sidst, mine damer og herrer, Timo Werner. Og ved I, hvad der gør fucking ondt? Det er, at jeg skal lægge vores to dyre offensive tyske indkøb hernede, side om side. Timo Werner. Altså, lad os bare tage ham. Prøv at høre her. Det har ikke været godt nok. Ikke nok med det. Det har faktisk været pisse elendigt. Og jeg vil give ham også lidt, jeg er nødt til at give ham lidt, hvad kan man sige, altså jeg ved ikke lige, hvad ordet er, men sådan ikke gå alt for hårdt ind på ham, fordi Frank Lampard også spiller ham konstant på kanten, og jeg ved godt, det er en position, Werner burde spille, og jeg ved godt, at bare fordi han spiller på kant, betyder det ikke, at han burde lave de ting, som han gør, altså at han fumler rundt med bolden, og han brænder så mange 100% chancer. Altså prøv, jeg ved ikke, hvor mange Premier League-mål han har scoret, om det er 5-4 stykker, eller hvad fanden det er, men den mand, han kunne have været op på dobbelt cifre, hvis han bare kunne finde ud af at skyde til en fucking bold. Altså, ja, sorry, jeg skulle lige ud med det. Han er meget, meget, meget frustrerende at se på, Timo Werner, og det, der også er frustrerende, det er bare, at man godt ved, at han kan. Du ved, at han er en fantastisk spiller, så for fanden viser han det ikke, come on, altså. Det er så forfærdeligt, det er så frustrerende at se på Timo Werner. Som sagt, det jeg håber på, det er, at Frank Lampard på et eller andet tidspunkt siger, Timo Werner, prøv du at spille angriber. Bare lige for en enkelt kamp, og hvis det så ikke fungerer, fair nok, så siger vi, okay, det fungerede ikke. Fint, men bare prøv. Så vi kan sige, at vi i det mindste har givet det et forsøg. Smid ham på den angriberplads, og så få Pulisic, Hakim Ziyech, Cho ud på kanterne. I don't give a shit. Bare en af dem, okay? Få det til at fungere. Jeg er sikker på, at det nok skulle fungere, Timo Werner, fordi han giver altså ikke noget på den kant der. Han er ikke god nok. Han fumler rundt med bolden. Han ligner en spiller, der er ikke rigtig... Der, altså, ligner sådan, det er det, jeg sagde det på podcasten, det ligner sig at se mig spille fodbold. Altså, når jeg får bolden, så er jeg bare sådan lidt, oh shit, hvad fanden skal jeg? Jeg stresser helt, fumler med bolden. Det er sådan at se, det er sådan, jeg ser Timo Werner også. Men som sagt, jeg er sikker på, at de her to spillere nok skal komme igen, nok skal blive gode transfers for os. Vi er nødt til at give dem sæsonen ud, før vi kan judge dem 100%. Men stadigvæk, som sagt, hvis man skal judge dem lige nu, som er det, jeg gør, så er man nødt til at sige, okay, de er ikke bedre end det her. Det har ikke været godt nok. Og specielt ikke til de penge, vi har hentet dem for. Så ja, det var altså min liste her, mine damer og herrer. Som sagt, Anjorin og Caballero, jeg smider dem ikke ind. Tim Abraham ligger her, og hvis der er nogle spillere, jeg har glemt, så det kan jeg virkelig ikke komme i tanke om, men det kan godt være, jeg har, men sådan er det. I hvert fald resten af spillerne hernede, ja, som sagt, det er bare enten spillere, vi har udlånt, eller spillere, vi kunne hente ind. Dem kommer jeg ikke til at smide på listen. Så ja, det var altså det for den her video her, mine damer og herrer, end of the year list med Chelsea. Hvad kan man sige, sådan igen, som sagt, sådan halvvejs sæsonen inden tier list, eller hvad man skal sige. Jeg har en masse andre der til tier list, men hvis der er noget, I kunne tænke jer at se det ud, noget specifikt, lad mig høre noget i kommentarfeltet, som altid selvfølgelig. Jeg læser alle kommentarer, og jeg tager det også endelig til mig, hvis der er nogle gode idéer. Men udover det, så er der også gerne at sige en tusind mange tak, fordi alt ligesom alle sammen, hvis I er nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, så vi ses mere. Og vi ses.